Hej Stine og Esther. I dag der er det også gået ret godt, synes jeg. Jeg fik færdiggjort det, jeg begyndte i går, og så er jeg lige i gang med mit produkt. Det var jo den film der, og der var jeg sådan lidt i går efter, jeg havde optaget det, sådan lidt skeptisk om, hvordan det ville blive, men nu har jeg lige siddet og redigeret lidt i det, og jeg tror, det bliver rigtig godt. Men jeg er ikke helt færdig, så laver jeg det så færdigt i aften, eller bare i morgen, som noget af det første. Men ellers så er alting gået godt. Jeg har fået lavet de 2 problemformuleringer ud af 3 færdige. Så i morgen der skal jeg bare fokusere på lige få lavet mit produkt helt færdigt. Og så lave den tredje problemformulering, som så også er den lidt sværere end de andre, tror jeg, for den er svær at finde info om. Men det skulle jeg nok kunne finde ud. Og så har jeg skrevet til Chris McDonald. Og så venter jeg også bare på et svar fra ham. Så i dag har også været en yderst produktiv dag. Og så synes jeg også, det har været sjovt at kunne sætte sine egne arbejdstider. Du eksperimentere lidt med det. Og så er der sådan set ikke så meget andet at fortælle. I morgen der skal jeg bare få lavet den tredje problemformulering færdig, som sagt. Og så burde det næsten være klar. Så det går godt. Vi ses. Hej.